Hej, så er det blevet tid til at fortælle lidt om molekyler og bindinger. Hvis vi kigger her, så har vi tre forskellige bindinger. Her har vi klorid, hvor der indgår 2 kloratomer, og her har vi at gøre med en ren kovalent binding. Der er en elektronnegativitetsforskel på 0, i det er klor, begge atomer, der indgår i stoffet. Og vi kan samtidig se på opbygningen, at vi har at gøre med en symmetrisk elektronfordeling, hvor at elektronerne ligger sig ligeligt mellem de 2 atomer. Hvis vi fortsætter ned til hydrogenklorid, som består her af hydrogen og et kloratom, kan vi se, at vi kigger op på tabellen her, at der er en elektronnegativitetsforskel på. Ja, hydrogen har en elektronegativitet på 2,1, mens klor har på 3,0. Forskellen er altså 0,9. Og vi har altså derfor at gøre med en polær kovalent binding. Og det kan man samtidig også se på opbygningen, hvor man kan se, at elektronfordelingen er herover. Elektronerne trækker sig hen mod klor, hvilket gør, at der så bliver dannet en negativ pol herover og en mere positiv herover i den her side af stoffet. Yes. Hvis vi så fortsætter videre til natriumklorid, som her har vi en natrium og et kloratom. Her har vi at gøre med en ionbinding, og det har vi for det første på grund af elektronnegativitetsforskellen, som er 2,1, i det natrium har en elektronegativitet på 0,9, og klor stadigvæk har på 3,0. Den er altså over 2, derfor har vi altså tale om en ionbinding. Det kan man også tydeligt se på opbygningen, hvor vi kan se, at elektronfordelingen overhovedet ikke er symmetrisk. De ligger her omkring klor alle sammen. Det vil sige, at klor er altså negativ, og natrium er herover er altså positiv. Og vi har altså at gøre med 2 ioner i en ionbinding. Yes, hvis vi så fortsætter videre til næste opgave, så har vi her CO2, carbondioxid, og vi har NH3, ammoniak. Og hvis vi starter med at kigge på, hvilke bindinger der er mellem atomerne, så kan vi se, at mellem carbon og oxygen har vi at gøre med polær kovalente bindinger, og det har vi igen på grund af elektronnegativitetsforskellen. Carbon har en elektronnegativitet på 2,5, mens oxygen har på 3,5. Der er altså en forskel på 1, og der er derfor tale om en polær binding. Men stoffet er upolært, og det er det på grund af den symmetriske opbygning. Både den negative ladning og den positive ladnings tyngdepunkt falder her i midten ved carbon, og det betyder altså, at elektronerne vil være fordelt mellem de 3 atomer, og der er altså derfor ikke tale om polært stof, men et upolært stof. Og så har vi hernede ammoniak. Her har vi tale om polære bindinger, og det har vi, fordi at for det første på grund af elektronnegativitetsforskellen, nitrogen har en elektronegativitet på 3,0, mens hydrogen har på 2,1, der er altså en forskel på 0,9, hvilket gør bindingerne polære. Stoffet er også polært, og det er det blandt andet på grund af opbygningen, men også fordi, når der indgår hydrogenbindinger, så er stoffet altid polært. Og det er fordi, at omkring hydrogenatomerne bliver der dannet den her positive pol, mens omkring nitrogen bliver der dannet en negativ. Og nitrogen kunne lige så godt have været fluor eller oxygen. Så det er altså bare en generel regel, at når der indgår hydrogenbindinger, så er stoffet polært. Ja, det tror jeg valgte, jeg havde. Jeg har også gået lidt over tid, så jeg må hellere stoppe og sige tak for denne gang.